Victor, og jeg arbejder ved Aarhus Osteopati i Esbjerg. Jeg vil gerne forklare lidt om, hvordan vi som osteopater og osteopatstuderende vi arbejder med smerter og gener i kroppen, og hvordan vi finder frem til årsagen bag smerterne. En osteopat arbejder nemlig med alle systemer i kroppen og ikke kun muskler. Rigtig mange af de patienter, vi ser hos Aarhus Osteopati, har haft deres gener i lang tid og har prøvet forskellige behandlingsformer, men uden varige resultater. Vores erfaring er, at de fleste behandlingsformer kun sigter mod at behandle der, hvor patienten har ondt, og ikke hele sammenhængen. Derfor giver det kun en kortvarig lindring, og smerterne kan komme igen samme dag eller senere på ugen. Jeg har igennem lang tid været plaget af smerter i min skulder og været meget begrænset ved at bruge min arm. Blandt andet, når jeg dyrker vandgymnastik, så har det været rigtig svært for mig at være med til alle øvelser. Jeg har gået til forskellige behandlere, blandt andet kiropraktik, og det har ikke haft den bedste effekt. Men så fik jeg øjnene op for osteopati og tænkte, det må jeg prøve. Og nu har jeg faktisk oplevet efter ganske få behandlinger, at jeg kan virkelig bruge min arm igen, så det er dejligt. I Margrethes tilfælde har vi arbejdet lokalt omkring hendes højre skulder, men også nogle restriktioner, vi fandt nede i hendes mavetarmsystem, fordi vi fandt en relation mellem strukturerne i bugen og hendes højre skulder. Hos Aarhus Osteopati der stræber vi efter ikke kun at symptombehandle, men at tænke hele dit system ind og alle vævet, der kan påvirke strukturerne der, hvor du har ondt. Så hvis du selv døjer med smerter eller gener i kroppen, enten det er nakken eller skuldrene eller måske nede i lænderyggen, jamen så tag kontakt til os på mail eller telefon, eller kom forbi klinikken og book en tid. Vi glæder os til at hjælpe dig.